Goddag og velkommen til endnu et afsnit af På tur med Krøllebølle. I dag handler det om Bornholms geologi, nærmere betegnet i Trias, Jura og Kridt. I Trias, der var klimaet ørkenklima, og havet begyndte at i denne periode at strømme ind over Danmark, og i midten af Trias var Danmark faktisk næsten helt dækket af vand. Ørkenklimaet og den store nedbør efterlod rødt og hvidt ler og sandsten, og på dansk område skal man netop til Krøllebølles helt egen ø, Bornholm, for at finde netop denne type sediment. Desuden så var der en stor forkastningsaktivitet, hvilket medførte lokale indsynkninger, hvor vandet løb ind, og det førte grus og sand med sig, hvilket resulterede i, at der blev dannet ca. 6 km sediment i form af flod- og deltaaflejringer. Det var meget rart. De triassiske flod- og landaflejringer er røde, mens havaflejringerne er grålige. Ja, har vi sådan nogle eksempler fra netop Trias herovre. Der er rødfarvet ler og hvidlig sandsten aflejret i Trias. Det er det, vi ser på det her billede. Rødt. Om Trias, så går vi så videre til næste periode, der er Jura, og vi er så heldige her på redaktionen Krøllebølle, at vi har vores helt egen ekspert, Sara. Ja, i Jura, der fortsat havniveauet med at stige ind over Danmark. Og de deltaaflejringer, som Mathias fortalte om forrige afsnit, der var i Danmark, de blev så trykt sammen, blev så sandsten. På grund af landhævningerne her i senere Jura, der kan man så se, at sandstenene hæver sig op i havniveau. Og det eneste sted, man så kan finde det her i Danmark, det er på Bornholm, fordi de på grund af havniveauet de er blevet eroderet væk andre steder i Danmark. Men det er så ikke sket på Bornholm, fordi de hævede sig senere. Man kan også se, at der var meget tidevand i Jura. Det kan man se på de her på Bornholm også. Tidevandsaflejring, hvor man kan se, at det skyllet ind og tog sig tilbage her omgang. Tak til vores ekspert, Sara. Og vi går fluks videre til næste periode, som er Kridt. I Kridt, der blev hele det danske område oversvømmet, som man kan se på dette billede. Og sedimentlagene fra den her periode viser tegn på, at klimaet stadig var tørt, og hvilket altså har resulteret i, at floderne ikke var lige så store og dermed stærke, og dermed ikke været lige så meget i stand til at tage en masse sand med sig, og derfor er lagene fra netop Kridt blevet presset sammen, som vi ser især på øverste billede. Lagene er simpelthen blevet tyndere, i stedet for at være tykke, som de tidligere har været. Lagene fra Kridt, de består næsten udelukkende af kridt og kalk, som er dannet af kalkdannende alger. Og så er vi simpelthen nået til vejs ende i denne omgang. Næste uge, der følger vi den spændende finale af, hvem der har lavet de bedste røget sild. Finalen, den skal stås i Svaneke, hvor vi sender vores dygtige rapporter, talentfulde unge rapporter, Henry ud, hvor han skal interviewe de to finalister, Henrik Kofod og Jesper Kofod. Vi ses!